Hej, mit navn er Pernille Damore, og jeg har glædet mig rigtig meget til at lave den her undervisning. Som du måske ved, så har jeg været ude for en ulykke, som har givet mig det, som hedder TBI, eller en hjerneskade, som gør, at jeg har problemer med min hukommelse og med min balance, og jeg går ligesom om jeg er fuld osv. Lige efter min ulykke, der var jeg blind og havde 3 timers hukommelse, og ulykken den skete i 12. Og jeg har brugt tiden siden ulykken til at få mig selv tilbage til her, hvor jeg er nu, hvor jeg har det meget, meget bedre. Den metode, som jeg anvender til det, er den, som jeg har arbejdet med detox til liv hele min professionelle karriere. Det hedder, jeg kalder det for Damore-metoden, fordi det er den måde, som jeg betragter kroppen på. Og det er det, som den her undervisning, som den kommer til at handle om. Nu er det grund til at fortælle dig min historie, og det, at jeg er skadet. Det er fordi, at jeg stadigvæk har problemer med formuleringer, stadigvæk problemer med at finde de rette ord osv. Men jeg har rigtig meget på hjertet, og jeg har rigtig meget at dele ud af, og det meste af det, som jeg deler ud af, det er ganske gratis, som for eksempel den her undervisning. Mit mål med den her undervisning, det er kommer til at bestå af 3 videoer, som handler om, hvordan at du anvender 6-fasetabellen til at finde ud af, hvordan at du dels hvor langt du er i dit sygdomsforløb eller dit symptomforløb, og hvad du skal gøre, for at du kommer til at blive rask igen. Og det er egentlig det, som er hele formålet med alt mit arbejde, det er at lære dig, hvordan at du finder ud af, hvorhenne din krop den er i en sund reaktion på en usund tilstand, og det er jo det, som er med til at give dig sygdomme og symptomer og kropsreaktioner. Og så også lære dig, hvordan at du kan komme til at blive rask igen. Men jeg skal lige lave en fodnote, som siger, at det her det er en video, det er en undervisningsvideo. Det kan ikke erstatte et besøg hos lægen. Så hvis du har nogle ting, som er store og tunge, så har du brug for at snakke med en læge om det. Hvis du allerede har været ved lægen, så kan det her være medhjælpende til, at du kan finde metoder, naturlige helbredelsesmetoder, som kan understøtte den behandling, som du allerede får. Så den her video, det er altså den første ud af en serie på 3, som handler omkring 6-fasetabellen, som du har foran dig her. Jeg vil lære dig om, hvordan er vores krop den reagerer biokemisk og epigenetisk på de forskellige symptomer, som vi har. Og hvordan at du skal forstå de reaktioner, som din krop den kommer med. Så denne her video er som sagt den første ud af 3, der forklarer dig, hvordan du specifikt arbejder med Damore-metoden, hvordan at du bruger de informationer til at finde ud af, hvordan at du kan hjælpe dig selv. Og Damore-metoden eller Damore-metodikken er baseret på en sygdomsudvikling. Det er noget, som man anvender inden for antihomotoksologien, og det er også det, som er oprindelsen, når man snakker omkring epigenetik. Man fandt jo ud af for nogle år siden, at dels så reagerer vores krop genetisk. Selvfølgelig, det er der, hvor du har din øjenfarve, din hårfarve og din mors næse osv. Det er genetisk nedover, men der er også noget, som hedder epigenetisk, og det er, at vi kan, på grund af den måde, som vi lever på, enten med vores livsstil, eller med den måde, at vi bliver udsat for giftstoffer på, med inaktivitet, så vi ikke dyrker nogen form for motion, så kan vi med vores livsstil være med til at aktivere forskellige genetiske beskeder, som ellers vi bare ville være blevet liggende og aldrig nogensinde blevet aktiveret. Og det vil sige, det er derfor, at livsstilssygdomme de opstår, at der er nogle mennesker, som jamen hvad med min onkel, han har røget, og han er nu 90, og han har det helt fint. Jamen epigenetisk har det ikke været med til at trigge en lungekræft, hvor hos andre mennesker, der er det med til at trigge det. Og det er ligesom det, som er forklaringen omkring epigenetik, at den måde, vi lever vores liv på, kan aktivere eller deaktivere genetiske beskeder, som ligger i vores krop. Så man kan sige sådan lidt firkantet, den måde, som jeg bruger det på i min undervisning, for ligesom at gøre det hele mere overskueligt. Det er epigenetik, det er meget den der med, sådan er det, den her øjenfarve har du, det her det fejler man i din familie, det her dør man af i din familie. Altså den biokemiske påvirkning og den regulering, som foregår i din krop, ud fra dit ophav, altså det, som du kommer fra. Antihomotoksologien er sygdomsudviklingen. Det vil altså sige, at den, sådan som vores krop den reagerer på, at vi
bliver udsat for noget, hvad gør kroppen for at forsøge at regulere hen til en sund tilstand? Det vil sige, at antihumatoxologien bruger du til at forstå, at sådan her er det blevet, som det er. At når du går op på et høloft, og der er støvet, så nyser du. Det er ligesom det, som er antihumatoxologien, altså hvordan er vores sygdomme, de udvikler sig i vores krop. Og Damore-metoden, det er så det hele sammen, plus en forståelse af sammenhængene. Altså med sådan her hænger det sammen, både med krop, sind og sjæl. Fordi jeg tror ikke på, at vi kun er biokemiske, eller at vi kun er et resultat af, hvad vi spiste her til morgen. Jeg tror på, at krop, sind og sjæl hænger sammen, og det er det samme. Det vil sige, at når jeg snakker omkring kost, så handler det ikke kun om, hvad du putter i munden. Det handler også om, hvorfor du putter det i munden. Jeg tror ikke på, at de kostvalg, som vi har, er noget, som vi vælger, fordi at det havde vi bare lige lyst til. Jeg tror på, at der er en for eksempel omkring med afhængighed af forskellige fødeemner. Jeg tror, at vi har påvirkning af de forskellige fødeemner, som påvirker os både hormonelt og vores nervesystem, og påvirker os psykologisk og emotionelt osv. Og det er noget af det, som jeg også vil komme ind i alle de andre videoer, som jeg laver. Men den her video, den handler altså omkring selve grundlæggende, omkring oversigten, som du arbejder med i Damore-metoden. Al helbredelse, som jeg arbejder med, det er baseret på din biokemi. Det er altså genkende, hvad det er, din krop den mangler, og så tilfører du det, som den mangler, og du er med til at understøtte din krop i det, som den taler til dig omkring, og hvad det er, du har brug for at gøre. Det er blandt andet via ortomolekylær medicin, som er nutrienter, altså tilskud, vitaminer, mineraler osv., aminosyre. Det er via fysioterapien, som er urter og krydderier, som du kan bruge. For eksempel er krigsrod rigtig god til at få et højere blodtryk, hvis du ligger med et for lavt blodtryk. Det er via homøopatien, hvor du bruger homøopatien til at stimulere og regulere i sexfasetabellen, som man kommer til at vise dig lige om et øjeblik. Men så er det også via psykosomatik, altså med krop, sind og sjæl, der hænger sammen med forskellige vaner, som du har brug for at erkende, acceptere og forstå, for at du kan slippe de kroge, som du har i det i en fortid, altså en gammel oplevelse, så du kan komme videre i dit liv nu. Og så anvender jeg det via forskellige moduler i modulundervisning, hvor at det første modul, som er kursus i kostforståelse, det er et gratis forløb. Det er meget, meget omfattende. Og det er, hvor at jeg lærer dig omkring alting omkring kost. Dels med, hvad de forskellige ting, som vi spiser, hvad er hvede, sukker og komælk osv., hvad det betyder for dig rent biokemisk, altså rent fysiologisk. Hvad sker der i din krop, når du spiser det? Hvad bruger vi det til? Hvordan omsætter vi det til energi? Hvilke reaktioner kan vi lave en tolkning omkring, at hvis du spiser det her, så får du den her reaktion. Det vil sige, at din krop duer det her ikke. Fordi jeg tror ikke på, at alle mennesker skal spise den samme kost. Jeg selv spiser 100% plantebaseret i øjeblikket, netop på grund af min skade. At der fungerer det bedst for min krop, der hvor jeg er i mit forløb i sexfasetabellen, at være 100% plantebaseret, have meget fokus på grønne grøntsager. Men det betyder ikke, at det er noget, som alle skal gøre. Det er det, som virker bedst for mig, baseret på sexfasetabellen, der hvor jeg er i min krop og i min reaktion. Og jeg vil rigtig gerne lære dig, via kursus i kostforståelse, hvorhenne at du er i din krop og i dine reaktioner, og hvad du så skal spise. Så kursus i kostforståelse kan du tilmelde dig når som helst og deltage ganske gratis på. Det er meget, meget omfattende. Du skal afsætte i hvert fald mellem 3 til 6 måneder på kurset og på undervisningen, fordi det er meget omfattende. Der er grupper, som du kan melde dig ind i, så du følges med andre. Den første gruppe, som starter op nu, der er der omkring 110, som starter i gruppen, og de snakker sammen inde i Detox-gruppen, inde på Facebook, og hvor de så pingponger med hinanden og snakker om de forskellige materialer osv. De efterfølgende moduler, jeg har lavet 10 moduler indtil videre, der kan du enten tage modulerne enkeltstående, så du kommer et niveau dybere ned i det emne, som du arbejder med i øjeblikket, men du kan også tage dem alle sammen samlet, og så har du en helt samlet uddannelse. Men det har ikke så meget med den her video at gøre. Den her, det er
en video, som handler omkring, hvorfor du bliver syg, og hvordan du bliver rask. Antiumatoxologien kommer fra en tysk professor, som hedder Regevæk, og det er derfor, at jeg kender ham via min uddannelse. I slutningen af 40'erne, der udvikler Regevæk teorien omkring antiumatoxologi, eller homotoxologi og antihomatoxisk terapi, som handler om, hvordan at udefra kommende stoffer, altså giftstoffer udefra, eller allergener udefra, kommer ind i vores krop, og hvad vores krop så gør for at blive rask igen. Men det er også alle de indenfra, altså alle de endogene toksiner, altså alle de selvproducerede giftstoffer, som vi har. Du kender det for eksempel, hvis du er ude og løbe en tur, så får du mælkesyresamling af dine muskler. Det er et endogen toksin, altså det er et giftstof, som kroppen selv producerer, og som din krop jo er nødt til at gøre forskellige ting for at få nedbrudt og komme af med. Ellers så vil du gå rundt og have ondt i lårbasserne resten af dit liv. Og det er jo ikke meningen, så derfor så gør kroppen forskellige ting for at genoprette fra en tilstand, som er belastende, og hen til en tilstand, som er tilbage i harmoni. Så altså alle reaktioner, som din krop den kommer med, bliver betragtet som sunde reaktioner på usunde tilstande. Og det er så ligegyldigt, om du bor i et hus, hvor der er svamp, eller om du dyrker for meget motion, eller om du spiser for uhensigtsmæssigt, eller om du, hvad du end laver, så forsøger din krop hele tiden at genoprette til balance. Og det er det, som er hele formålet med Damore-metoden, det er, at du lærer, hvordan at du kan regulere din krop tilbage til en sund balance. Regevæk, han lavede det, som ligesom var hele grundlaget for hans arbejde, som hedder Six Phase Table of Ground Regulation. Det er en oversigt i det, som man kalder for immunmodulation. Og det er fordi, han fandt ud af, at det, som sker, når vores krop bliver udsat for forskellige ting, det er, at vores immunforsvar det bliver aktiveret. Og der forsøger kroppen via immunforsvaret at regulere tilbage til en rask tilstand. Og det er så det, som jeg har videreudviklet på, som har dannet basis for Damore-metodikken eller Damore-metoden. Fordi jeg arbejder på alle planer. Jeg arbejder ikke kun på den biokemiske og fysiologiske plan, hvilket professor Regevæk naturligvis gjorde. Han var læge, almindelig læge. Så derfor så var det, som han tog udgangspunkt i. Han rørte lidt omkring de psykiske tilstande, som også går via ground regulation, som kroppen bruger en immunmodulation på, men slet ikke på det niveau, som jeg arbejder på, hvor det er med alt, altså med vaner og tanker og valg af ord osv. Det hele kan sættes ind i et overskueligt skema, så du kan forstå, hvorhen du er, og hvordan du kommer tilbage til en harmonisk tilstand igen. Og det her, det er så 6-fase-tabellen. Det er den, som jeg vil lære dig om i denne video, i den her undervisningsvideo, og de andre 2 videoer, hvor vi går ind på det. Fordi sådan som den er opbygget, der er det her det mest forklarende redskab, som du kan bruge til at forstå, hvorhen du er, hvad det er, din krop den gør, hvad det er, den forsøger at fortælle dig, og hvordan du regulerer tilbage til en rask og harmonisk tilstand, hvor du har det godt. Det første, som du gør, når du kigger på 6-fase-tabellen, det er, at du skal inddele den i 3 hovedfaser. Der er den humorale fase, det er den grønne, den som jeg kalder nummer 1. Der er matrixfasen, det er den, som er de gule og orange farver, som er den, jeg kalder fase 2. Og så er der den cellulære fase, som er de rødlige farver, og det er den, som jeg kalder for fase 3. Du kan også godt sige, at den humorale fase, altså den første fase, det er der, hvor tingene er uden for cellen. Altså det kommer ind i vores krop, men det er stadigvæk uden for cellen og påvirker ikke vores krop synderligt meget. Alle sygdomme, alle symptomer, alle kropsreaktioner, som ligger i den humorale fase, er lette at helbrede. Det er så let, så jeg ikke engang vil kalde det for en helbredelse, fordi det er stort set bare at finde ud af, hvad er det, som irriterer kroppen, stop det og genoprette. Den næste fase, det er matrixfasen, og der ligger det mellem cellerne. Du skal forestille dig lidt, at vi har vores celler, som ligger i kroppen. Matrix er det område, som er mellem vores celler, fordi der er kommunikation inden for cellen og ud af cellen via cellemembranen. Der er også kommunikation ud fra cellen
og ind i cellen via cellemembran. Men der er lige så meget kommunikation fra den ene celle over cellemembranen, ud i matrix, ind i den næste celle over cellemembranen og ind i cellen. Og så kommunikerer cellerne på den måde. Så matrixfasen er der, hvor der sker skade i vores krop, når vi ligger omkring matrixfasen. Så er det, at det er området imellem vores celler, som bliver belastet. Den sidste fase, det er den cellulære fase, og det er der, hvor at det allergen, eller den irritation, eller det toksin, som er kommet ind i vores krop, det har vandret fra en humoral fase, hvor det var uden for cellerne, ind til matrixfasen, hvor det var mellem cellerne, og nu er det så inde i cellerne. Og når giftstoffer, og uanset om det er udefrakommende eller indenfrakommende giftstoffer, men når allergener, de kommer ind i vores celler, så er det, at der begynder at ske skade på et cellulært niveau. Det vil altså sige, at vores celler tager direkte skade af det, som sker. Og hvor at mange af de kropsreaktioner, som vi har, når vi er i den cellulære fase, det er lidt der, hvor, forstår mig ret, løbet er kørt. Altså det er, skaden, den kan blive så voldsom, som for eksempel i den røde fase, hvor kræften ligger, at kroppen ikke længere kan genoprette til en sund og rask tilstand, fordi at skaden, den er sket på selve cellen og inde i selve cellen, og det at komme tilbage til en normal tilstand er for stort et arbejde for kroppen at genoprette til. De her faser, de bliver så kaldt nogle forskellige ting. En humorale fase, den første fase, det hedder ekskretionsfasen. Vi er tilbage i der, hvor det er grønt, hvor det er let, hvor det nærmest ikke påvirker vores krop på nogen som helst måde. Der har du ekskretionsfasen og inflammationsfasen, hvor at det som sker, let kommer ind og let kommer ud. Og kroppens måde at regulere det på er meget, meget let. Det er nærmest som et lys på et høllof, at noget kommer ind og ryger ud af kroppen igen. Deponeringsfasen er den første fase i matrixfasen, og det vil sige, at det er der, hvor det begynder nu at blive omkring cellerne, at det ligger. Der ligger deponeringsfasen, og efter deponeringsfasen sker der noget meget interessant. Det er det, som Rækkevæk, som han kaldte for det biologiske snit. Og det biologiske snit, det er der, hvor at det skiller sig fra, at det er super let at regulere. Det vil sige, at de første 3 faser, som du har, ekskretionsinflammation og deponeringsfasen, de er lette. De symptomer og sygdomme og kropsreaktioner, som ligger i de 3 første faser her, de er lette at have med at gøre. Det er let at regulere. Du kan stort set regulere alting med den rette kost, med de rette tilskud, med nogle rette urter, en anelse homøopati, og så er det ordnet super hurtigt. Inden for 3 til 6 måneder kan du have genoprettet fra hvad som helst, der ligger i de her 3 første faser, til at det egentlig er tilbage til en normal tilstand, hvor du har det godt igen. Det er derfor, at så mange oplever, at når de spiser detoxkost, når de følger kostrådene, som jeg arbejder med, så bliver de magisk raske igen. Det er egentlig kun fordi, at de kropsreaktioner, som de har haft, har ligget her i de første 3 faser, og det er super let at genoprette fra. Det er rent tryllemagi, hurtigt ordnet, ikke noget problem. Det biologiske snit skal du betragte fra nu af som en 8 meter høj mur. Det er den, som løber ned igennem matrixfasen, og det er altså, når vores krop er blevet belastet så meget, at vi passerer der, hvor at det begynder at skade vores krop. Det er svært at komme og passere det biologiske snit, altså det skal have været vedvarende ting, som vi har udsat vores krop for gennem mange, mange år, for at vi passerer det biologiske snit. Og derfor så er det også lige så besværligt at komme tilbage over den her 8 meter høje mur igen. Så lige så snart, at vi i matrixfasen passerer det biologiske snit, går ind i imprægneringsfasen, derfra begynder det at blive rigtig, rigtig svært. For eksempel cellulite ligger her, og det er derfor, at for at komme af med cellulite, så skal du arbejde målrettet i 4 år, hvor altså du taber dig, du kommer af med din cellulite, og det skal du holde i 4 år, før at din krop har passeret tilbage over det biologiske snit, og så kan du begynde at
slappe lidt omkring den rutine, som du har lavet for at slippe af med dine cellulitter i første omgang. Så det er altså bare for at sige, at lige så snart, når vi passerer det biologiske snit, alt hvad der ligger til højre for det biologiske snit i matrixfasen og den cellulære fase, er noget, som er rigtig, rigtig svært at komme af med. Det tager længere tid. Det kan lade sig gøre i imprægneringsfasen. Det kan stadigvæk lade sig gøre. Det er ikke... Det tager tid, og det er svært, og det kræver målrettighed og vedholdenhed, men det kan godt lade sig gøre. Så har du degenerationsfasen i den cellulære fase, og det er differentieringsfasen i den cellulære fase, og differentieringsfasen er der, hvor at det er stort set lige meget, om du ændrer på det. Altså, hvis du ligger i differentieringsfasen, og du har fået lungekræft, så er du der, hvor at det er stort set ligegyldigt, om du stopper med at ryge nu. Det er sjældent, at hvis jeg kommer ud for mennesker der, som spørger mig, vil de hjælpe at stoppe med at ryge? Ja, altså, de hjælper altid at stoppe med at tilføre giftstoffer, men det vil højst sandsynligt ikke ændre ret meget omkring det faktum, at du kommer til at dø af lungekræft. Så det er ikke derfor, du skal stoppe med at ryge. Du skal stoppe med at ryge på grund af, at det er alle de andre ting, som kommer med det. Men det er bare for at sige, at når man er i differentieringsfasen, så er vi så langt henne, at det er ikke... Det er urealistisk at forvente, at man kan helbrede sig selv fra det med naturlig helbredelse, når vi når så langt hen. Fordi det har taget mange, mange år at nå dertil. Altså det har taget 50 års rygning at nå dertil. Det skal tage 50 års ikke-rygning og komme ud af det igen. Og så er det, vi er ved at løbe tør. Så det er de 6 overordnede faser, som er, når vi inddeler det i en humorale matrix og den cellulære fase. Helt ud til venstre, der har du så de forskellige områder, at jeg arbejder med. Og der skal du se det som, at du har for eksempel hud, luftveje, bevægeapparat, tarmsystem, organer, sansesystem, cellestofskifte, kredsløb, lymfe, immunsystem, nervesystem, hormoner. Og det er der, hvor at du kan se de forskellige områder i 6-fasetabellen. Når du har hele 6-fasetabellen foran dig, så kan du følge hud og se, hvorhen er mine hudreaktioner ligger jeg enten i den humorale fase, alt er helt fint, min hud den er smidig, den er godt næret, jeg har ingen rynker, ingen fregnerbumser eller noget som helst, alt er fint, jeg er så i ekskretionsfasen, det kommer hurtigt ind og hurtigt ud, det er hurtigt ordnet. Derimod min luftveje, jeg hoster slim op om morgenen, det vil sige, at jeg ligger omkring inflammationsfasen der. Og sådan kan du bruge de forskellige kropsområder ude i venstre side til at kigge ind i 6-fasetabellen og genkende, hvorhen du ligger. Og det kan du gøre på alle niveauer. Og det er det, som jeg bruger, da mormetoden sagde. Jeg bruger 6-fasetabellen på alle niveauer. Det vil sige, det er både fysisk, psykisk, emotionelt, spirituelt. Det er de kostfald, som du tager verbalt omkring dine vaner. Men det er også der, hvor at jeg hjælper dig med at finde løsninger til, hvorhen du er. Lære dig, hvordan at du finder ud af, hvilken form for tilskud du skal tage, i hvilken mængde du skal tage, og også hvilken form for motion du skal tage. Fordi for hver enkelt område, at vi bevæger os længere ind. Altså i den humorale fase kan du sagtens løbe maraton, og du kan sagtens belaste din krop rigtig, rigtig meget, fordi din krop den har let ved at genoprette til en normal reaktion. Og derfor så kan du sagtens lave ekstremsport, og du kan sagtens løbe maraton og triathlon og Ironman og alle de her ting, fordi din krop den reagerer super hurtigt, og hvad der kommer ind, kommer hurtigt ud. Det vil også sige, hvad du stimulerer din krop med, tager kroppen hurtigt imod og reagerer med kysshånd med ret hurtigt. Men jo længere at du går fra den humorale fase ind i matrixfasen, der er vi der, hvor at matrixfasen omkring motion, der er det mere med gåture og let løb og jogging osv., at du kan bruge det af let cykling. I den cellulære fase er kroppen så dårlig til at genoprette for de belastninger, som den oplever. Den er så fyldt op og har så svært ved at genoprette til en normal tilstand. Så der for det første kan du ikke lave en Ironman og en triatlet osv. Så du har brug for at lave blidestrækøvelser, åndedrætsøvelser, yoga, hvor det ikke er hårdt, altså ikke power yoga, lette gåture osv., hvor det er på et helt andet niveau, at du skal dyrke din motion. Og det er alle ting i din krop, og alle reaktioner, som du har i din krop, kan du bruge 6-fasetabellen til at finde ud af præcis, hvordan
at du møder dig selv på den bedste måde, den venligste måde og den kærligste måde, til at du kan genoprette til en normal tilstand. Man kan også godt sige, at når du kigger på de her faser, en lidt lettere måde til, at du måske allerede kan begynde at genkende, hvorhenne at dine forskellige kropsreaktioner de ligger i de forskellige kropsområder. Det er, at i ekskretionsfasen, det er der, hvor din krop den responderer. Inflammationsfasen er der, hvor din krop reagerer. Det er, hvor at vi også har en overreaktion, altså for eksempel som allergier, at de ligger. Når kroppen responderer, så er der pollen, og du nyser. Når du er i inflammationsfasen, så reagerer kroppen, og det vil sige, at den overreagerer også. Deponeringsfasen er der, hvor at alle psykosomatiske tilstande de ligger. Og jeg bliver ved med at have så ondt i mit knæ. Og jeg har så ondt i min ryg. Og jeg har så ondt i mit hoved, når jeg går på arbejde. Jeg har det fint i weekenden. Altså alle psykosomatiske reaktioner. Jeg har et helt modul, der kun handler om psykosomatik. Fordi det er vigtigt at forstå sammenhængene mellem. Nu sagde jeg før med, at kropsind og sjæl er det samme. Det er en af de grundlæggende principper omkring Damore-metoden. Det er det tredje princip med, at kropsind og sjæl er det samme. Og det er der, hvor psykosomatik det kommer ind i billedet. Fordi at hvis du ikke forstår en fysisk besked, som din krop den giver dig, så giver den dig en besked omkring sind, eller den giver dig en besked omkring sjæl. Men beskeden er den samme. Den forsøger bare at tale til dig på en anden måde. Men det er en helt anden video, hvor jeg kommer ind på det, og nok skal jeg forklare dig mere omkring det. Når vi så passerer det biologiske snit, så er vi i imprægneringsfasen, og der er det stadigvæk psykosomatik, som ligger her. Men det er også der, hvor du har lige siden symptomer. Og lige siden symptomer er, lige siden jeg faldt på min cykel, har jeg haft ondt i mit knæ. Lige siden jeg fødte mit første barn, har jeg haft lændeproblemer. Lige siden jeg startede på mit nye job, har jeg hovedpine hver eneste weekend. Så lige siden symptomer, det er altså noget, hvor der er en faktor, som har været dråben. Og lige siden den dråbe, den landede, har bæret løbet over. Det er her, hvor at de fleste, selvom vi har passeret det biologiske snit, og selvom vi ligger i matrixfasen, i imprægneringsfasen, og selvom jeg lige sad og sagde, at det er rigtig, rigtig svært, og det tager rigtig, rigtig lang tid, så kan det lade sig gøre. Det er reversibelt. Du kan stadig gå tilbage over det biologiske snit, tilbage i deponeringsfasen, tilbage i inflammationsfasen, tilbage i ekskretionsfasen, og så er problemet løst. Det kan sagtens lade sig gøre. Det er stadigvæk reversibelt, men det tager tid. Fordi de fleste ting på et emotionelt niveau, når vi snakker omkring imprægneringsfasen, der er de fleste ting, som ligger her, er vanebetinget. Og det vil sige, at det er noget, som du har oprettet en personlighed omkring, du har oprettet en livsstil omkring det, du har baseret de fleste af de reaktioner, som du har her, er baseret på fordomme, vurderinger, antagelser og din opdragelse. Så det er muligt at ændre det, men det er som at vende Titanic, det tager tid, og det tager tålmodighed, og det tager rigtig meget kærlighed og rigtig meget venlighed. I den cellulære fase, i degenerationsfasen, der er det semi-reversibelt. Det vil sige, at vi kan stadigvæk vende båden. Vi kan stadigvæk gøre noget ved det. Det er inde i cellen, det har skadet dele af cellen, og det har skadet dele af din krop, men det er stadig muligt for nogle ting at forvente det at gå tilbage gennem 6-fasetabellen, så du går fra degeneration ind til imprægnering, ind til deponering, ind til inflammation og ind til ekskretion. Det er stadigvæk muligt for noget af det. Ikke for alting, men for noget af det er det. Og der vil jeg jo rigtig gerne lære dig, med de symptomer, som du har, som ligger der, hvis du har nogle symptomer, der ligger der, hvilken af dem er det muligt, at vi kan tage os af, og hvilke af dem, at du skal slippe forventningen om, at det kan blive godt igen. Det kan det ikke, men der er andre ting, som kan blive godt igen. Og så fokuserer du på dem i stedet for. Der er rigtig mange mennesker, som fokuserer på noget, som ikke er muligt at ændre. Det ligger her, altså hvor det er ikke muligt at ændre det, men der er andre ting, som kan ændres. Det vil sige, det handler meget om at dreje dit fokus, og det handler meget om at forventningssamstemme
med virkeligheden. Altså hvad der egentlig kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Den sidste fase i det differentieringsfasen er, at skaden så det som at få amputeret et ben. Det kan ikke vokse ud igen. Det er ikke reversibelt, uanset hvor mange teer du drikker, så vokser dit ben ikke ud. Og det er det, som ligger i det differentieringsfasen. Og det vil også sige, at der er også sider af din personlighed, når vi kommer til at snakke omkring det, med vaner, med den måde, som du betragter verden på, som er så sat i dig, at det kommer aldrig nogensinde til at ændre sig. Det kommer aldrig nogensinde til at blive anderledes. Du kommer altid til at være på den måde, og det må du finde fred med. Og så er der andre ting, som du kan gøre, som kan understøtte dig og hjælpe dig. Altså hvis du har været udsat for forskellige oplevelser i dit liv, som gør, at du er meget mistroisk over for folk, så kommer det nok aldrig nogensinde til at ændre sig. Den primære reaktion vil altid være ikke reversibel. Du vil altid være mistroisk, men det som vi kan arbejde på, det er, hvordan du forholder dig til, at du er mistroisk. Så det, som jeg vil sige med den her oversigt her, det er, at du kan altid gøre noget. Det er ikke sikkert, at du for eksempel kan gøre noget ved det mistroiskhed, men du kan gøre noget ved, hvordan du reagerer på, at du er mistroisk. Det var den første video. Nu har du fået et overblik over det. Du har lært, at hvordan din krop den reagerer, er den måde, som alle symptomer, som du har, alle sider af din personlighed, dit sprog, dine kostvaner, alting har en årsag til, at det er, som det er. Nu er det op til dig at finde ud af, om du har lyst til at hoppe længere ned i hullet og lære mere. Fordi i den næste video kommer jeg nemlig mere ind på, hvordan du tolker dine kropsreaktioner. Og du kommer til at lære mere om, hvordan du gennemskuer, hvor langt du er i din sygdomsudvikling eller i dine kropsreaktioner. Det giver dig en større forståelse for, hvordan din krop virkelig har det. Og der er nogle ting, som du vil komme til at blive klar over, som ikke er rare at lære. Så derfor skal du nu gøre op med dig selv, om du er klar til at lytte på nummer 2 video, eller om du vil lige høre den her et par gange mere, inden at du går videre til den næste. Og så kan jeg anbefale dig, at du tilmelder dig kursus i kostforståelse modul 1, som er ganske gratis. De efterfølgende moduler, som kommer hen ad vejen, de vil lære dig alt, hvad du har brug for at vide om alle de her ting. Men kursus i kostforståelse er en rigtig, rigtig god start. Og så kan jeg anbefale dig, at du tilmelder dig Detox Dit Liv-gruppen inde i Facebook. Det er en lukket gruppe, så du skal søge om at blive medlem af det, og det er der, hvor du opbygger dit netværk af andre mennesker, som arbejder på samme måde, med samme metode. Du er aldrig nogensinde alene. Der er altid nogen, som har det ligesom dig, som har gennemgået det samme, som du gennemgår, og der er altid nogen, som kan støtte og opbakke dig. Og så kan jeg anbefale dig, at du læser alle de poster, som jeg laver, du ser alle de videoer, som jeg laver, at du bliver ved med at være nysgerrig omkring det her, at du får fat på at tage ansvar for dit livbogen. Det er den, som du kan se billedet af her. Bedste bog, jeg nogensinde har skrevet. Fordi den handler nemlig, altså med den bog i hånden, der har du løsningen til alt. Det var det, som var årsagen til bogen, jeg skrev den. Det er også derfor, der er mange, som har rigtig svært ved at læse den. Fordi der er mange ting i den, som er meget afslørende for dig. Der er opskrifter, både hvis du vil leve 100% plantebaseret, eller hvis du vil ud af en sukkerafhængighed, eller hvad du end vil. Og så kan jeg anbefale dig, at du subscriber her på kanalen, så du lærer, altså så du kommer til at se alle undervisningsvideoerne, som jeg laver. Det er ikke alle sammen, at jeg reklamerer med, at jeg har lavet. Mange af dem, de ligger her bare, hvor at du er nødt til at subscribe for at vide nu, at ligger der en ny undervisningsvideo klar til dig. Og så walk the talk. Tag en dag ad gangen. Tag det stille og roligt. Jeg har arbejdet med det her i 20 år, så det har taget tid at nå hertil. Det har taget tid for mig at nå dertil, at jeg nu er i fuld gang med at gro hjerne og helbrede mig selv fra en hjerneskade. Og det samme vil det også tage for dig. Men du er ikke alene. Der er altid nogen med dig, og jeg er lige her. Hej hej.